Vikingfjorden, kaldes det farvand, der skiller Vendsyssel, Thy og Hanherred fra resten af Jylland. Limfjorden er således beskaffen, at indsejlingen kun er et ganske smalt ågab. Men kommer man længere ind i fjorden, er denne som et stort hav. Således skrev Snorre om fjorden i Harald Hårderådes saga. Gammel og ung. Generation efter generation har her kæmpet for føden og en andel i fjordens rigdom. I selskab med oktober måneds slud, en kold natur, en tung og giftig tåge, han ror fra huslig lampe ud, sølvskællet millioner helt. Han byder våge. Stalt holdt man på sin ret til de givtige fiske, og traditionerne står fast som pælene i fjordbunden. Hvert bundgarnsstade var matrikuleret, og bundgarnspælene sættes, som de er sat hvert forår, i århundreder efter ældgamle sigtelinjer. Den viden blev man født med, når den østre af de fire høje på Tyrestrup Mark falder overens med den vestlige ende af Næsborg Krat, er lænken i Nørlå i lovligt leje. Det vidste man fra barns ben. Når de tre træer på Bislev Mark dækker foden af hulvejen i Herkulis bakke, er lænken på fruens grund i sin rette placering fra dybet og ind efter. Utallige vedtægter og love har i tidens løb været gældende her. Om lænkernes udstrækning bestemte man, at de ikke må nå videre ud i fjorden end hertil, så menig almuen kan fare op og ned efter sin bjergning på fjorden, der er som frit og åbent farvand at betragte. Åbent? Jeg er ude østpå ved Hals og Kattegat. Men vesterude lå tangen ved Akker og Tyborøn og spærrede. Siden årtusindskiftet var friskvandet i fjorden holdt adskilt fra det salte Vesterhav. Nissumbredning, Venøbugt, farvandene rundt om Mors og mellem Salling og Himmerland var ligesom Løgstørbredning dengang brakvand. Skidengrund lå imellem ved Løgstør og skilte fra resten af Limfjordens strøm og salt. Skibenes gods måtte her besværligt over i fladbundede lægter. I fjordens grødefulde vestdel var fiskebestanden dengang ferskvandsfisk. Befolkningen kendte sin rigdom. Man dykkede ned i de levende sølvkammer med grådighed. Maskerne strammedes. Finere blev nettene. Grovere og grovere fangstmetoderne.
skortede ikke på advarsler mod følgerne af dette morfiskeri. En Limfjordskommission blev nedsat i 1740. Og efter at den havde rejst fjorden rundt, kom forordningen af 1750. Lovene skulle forhindre katastrofen. Man ville grovfiskeriet til livs. Men katastrofen kom alligevel, om ind fra en anden kant. I februar 1825 brød havet gennem Akkertangen, og den mærkelige fjende, saltvandet, trængte ind i fjorden. Saltets fremtrængen betød svidende omvæltning og for lidt for mange hjem. Men Vesterhavet gav noget for dette tog. I foråret 1826 gik de første torsk i sildegarnene i Skive Fjord. Og 1850 kom så Østersen. Akker og Tyberøn, indså man, kunne også være en fordel. Man byggede videre på åbningen og gjorde den formålstjenlig. Høfter ud fra kysten sikrer mod ny omvæltning og bevarer den videre udbyggede Tyberønkanal. Kanalen har gjort havnen i Tyberøn til en betydelig faktor i Vesterhavsfiskeriet. Men ved Skidengrunden ud for Løgstør skete ingen omvæltning. Derfor gravede man selv en kanal inden for kystlinjen syd for grunden. Men den blev hurtigt for lille til trafikken. Der er kun én løsning, lige på og tværs gennem grunden. Sandpumperen smider sandet 100 meter væk fra sejlranden. Is kan være en anden alvorlig hindring for sejladsen.
her kalder isbryderen Kobjørn, her kalder isbryderen Kobjørn, her kalder isbryderen Kobjørn. Hvis der er nogen, der har noget til Kobjørn, så lytter I fra 2266 til 2291. Kom, kom. Langs på og tværs på. Færger hjælper den trafik, der skal over Limfjorden. Men fremskridtet kommer på tværs af enhver idyl. Bilisterne har travlt. Det er broer, der skal til. Og dog må den vejfarende endnu stoppe op for den, der skal på langs af fjorden. De hvide limstensklinter ved Aalborg og Nørre Sundby har givet fjorden navn. Kridt og ler til cement. Nej.
Engang blev 3 sillebundgarn i Limfjorden byttet bort for en herregård. I dag skal man være glad, om 2 mand får møgen betalt. Anderledes i guldalderen, Nibes guldalder. Nibe blev købstad i 1727. Store penge blev dengang tjent på handel med sild. Bøgerne var på den tid byens talrigste og travleste håndværkere. Tiden er fløjet fra Nibe. Kirke hænger et vidnesbyrd om, at tiden engang var stor. Sillekogen bærer kernen af byens fortid i sig. Den rige bysøn, der skænkede modellen til kirken, lagde i skibet både en tak og et håb. Det håb, der senere brast. Omvæltninger kom. Udviklingen gik i stå. Konkurrencen udefra var for hård. Aalborgerne og Sundby lå ligesom bedre til i krydset på tværs og på langs af fjorden. Her ved man noget om tidens krav, og honorerer dem. Mens havnen i Nibe ganske stille forfalder. Der er en, der har trodset alle omvæltninger. Så længe der har været fjord og mennesker, har man fanget ål. Også mindre professionelt. Glibning er en gammel almueskyssel langs fjorden. Uldtøj varmer bedst, når det er vådt, så fuldt påklædt vader man rundt i vand til livet. Den ene holder gliben og vender nede i vandet redskabets åbne side mod makkeren, der med krøjen porer op i bundgræsset og jager den forstyrrede ål ind i gliben. Ålestangling fra isen er også en gammel næring, dyrket af folk, for hvem et par fjordål nok er kulden og risikoen værd. Ufarligt er det ikke at færdes på isen.
Tågen er der pludselig. Som en røg fra himlen kommer den drivende og slører overrumplende begreberne om syd og nord. Fra gammel tid har frelse og pejlesignalerne været de samme. Kirkeklokken og bålet. Rusefiskeriet er nok den almindeligste af de utallige måder at fange ål på. Og fangsten skal landes. Det er imponerende mængder fisk, der går over kajen i de små limfjordshavne. Vestfjorden har taget sit opsving. Saltvandet er ikke mere nogen trussel. Og en by som Lemvig er blevet en vigtig landingsplads, også for Vesterhavsfiskeriet. Arbejde og livsgrundlag. Fristed og lejeplads. Limfjordens tidløse, nære natur.